Hej YouTube. Vi har min fætter med i dag. Mig! Den sidste video, han var med i, den fucker ret meget op. Så. Jeg var altså fandme kørende, men de gider ikke lege, de løber bare. Ja, kan du sige, at han står og knælder kørende, og så slår Miel. Jamen, de gør det ikke hårdt nok. Der er skrige til herovre med mig, Miel. Det er en gris, de er ikke sjovt, de er alt for lille. De gør ret hurtigt. Nå, de skal bare have nok i morgen to gange, så gør de. Det skal en ko altså også. Nej, det skal jeg tre gange. Det ved jeg af erfaring. Og hvordan har du lært det? Det er jo lige at vide, hva'? Ja, faktisk ret meget. Jamen altså, hvis du går ind på Google, så skal du bare spørge, du rammer på koen, så finder du ud af det. Svær, du rammer på koen? Ja. Ja, det her, det skal I ikke lige tage jer af. Bare tage jer af det. Han skal ikke bestemme noget. Mikkel, det er jo ikke et stand-up comedy show, det her. Hvorfor så? Har du et problem med, at jeg er sjov? Nej. Og din mor er heller ikke sjov. Og din mors mor er heller ikke sjov. Min mor? Nej, din mor. Ej, det kan jeg fandme godt forstå. Hun sidder og strikker hele dagen. Det er jo sjovt at strikke. Skal du sige, at det er langt at strikke? Det er langt at strikke! Skal du slå dig hjem? Nej. Nej, jeg synes, at hun er godt lide. Er du gået i game mode? Hva? Ja. Det kunne nu stå på game mode. Vi skal godt ved at have en stack træ. Au. Hvad laver du? Jeg døde. Hvordan det? Jeg prøver på at skrive til dig, men jeg døde. Du er også dumt. Jamen, jeg vil slå dig ihjel. Jeg vil også dø. Fuck, nu kan jeg ikke finde min ting. Kan du ikke? Jo. Nå, det tror jeg ikke. Jo. Jo. Næh. Så får jeg så jo. Nå, men hvad er du ved lige nu? Jeg vil jo tre. Sådan i bundarbejde. Næh. Yeah. Bundemanden Mikkel. Det skal da have lidt blad hedde. Ja, men bunden er meget mad. Men altså, i sulten så bliver nødt til, at man kører hjem. De murer alt for meget, så er det ikke sjovt. Møh! Så siger de bare hver dag. Møh. Det var godt nok den dårligste. Og så er det sgu ikke engang løgn. Det var nok den dårligste kopov, de har nogensinde hørt. Auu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 
langt væk. Kom nu tilbage. Ko, prøv at falde ned i lavaen. Ko, hop op på lavaen. Hej. Bitch slag. Du er min bitch fra nu af. Nej, jeg er ikke. Bitch. Nej. Du er min bitch. Nej, jeg er ikke. Har du problemer med, at du er min bitch? Okay, jeg er din bitch. Au. God bitch. Du skal ikke kende mig. Jeg har lavet workbench til mig, bitch. Okay, hvor er du? Tag det, bitch. Jeg er ikke. Bitch. Du er virkelig det, jeg har sagt, bitch. Det er jo dig, der hedder 9B1610. Jamen, du er stadig min bitch. Så længe du er svagere end mig, er du min bitch. Nu må jeg få læderarmor. Og det må jeg ikke. Du må få resten af læderen der tilbage. To? Hmm? Hvad skal jeg bruge to stykker til? Slå nogle køer ihjel. Så kan du få nogle flere. Jeg har en blomst. Blot bitch. Jeg har en blomst til dig. Kassen i laven, jeg kan ikke blive gaver for dig. Jeg har et æble. Jeg kan stadig ikke blive gaver for dig. Jeg har en øks. Jeg kan stadig ikke blive gaver for dig. Jeg kan godt lide køer. Dem knalder man hårdt. Hvis du slår mig. Bitch, gå væk. Det er min køer. Nej, det er mine også. Bitch. Okay, sorry. Undskyld. Det er min køer. Bonnemann Lars. Jeg kan se dig.
Kan du? Du må gerne slå mig hjem. Hvis du laver en læder solo til mig, så må du godt. Men det gør jeg. Så må du godt. Åh, jeg er sulten snart. Så skal jeg smage noget af min. Du kunne også bare få noget mad af mig. Ja, ja, men vi skal også have noget kul, for jeg har ret mange steaks. Vi kunne også bare lave charcoal. Vi kunne også bare lave charcoal. Ja, men så skal vi til at bruge noget træ, og det er så bange. Vi skal også have en bønne og shit. Jeg har fundet en kul herovre. Vi kan jo bare lave en fønsug i jord. Jeg har fundet en kul herovre. Ja, så lav dig en rødbens. Jamen, jeg har ikke nok træ. Jamen, jeg har heller ikke. Jeg har mistet rødbensen. Jeg har selv en rødbens i herovre. Men der er snart nok til et par bukser til mig. Der er faktisk nok til et par bukser til mig. Jeg skal bare have én til. Et til læder. Og hvad så? Så har jeg nok til mine støvler. Hvor du er lige om lidt, så må du faktisk godt få læder af mig. Ved du hvad? Du må faktisk godt få læder af mig. Ved du hvad det betyder? Hvad er det? Nu skal du fandme snakke sådan noget. Okay? Jeg er Bornemann Lars. Bornemann Lars. GTF. Åh. Hvad betyder det, hva'? Det betyder gæt på far. Bitch. Der er en bitch efter mig. Hvem er det? Skeletton. Åh. Skade var mig. Næh. Jeg har 12 læder. Det er også nat. Jeg har 12 læder. Ej, nu er jeg 14 læder. Og der er nat. Og 33 bøffer. Jeg har 45 bøffer. Fuck, vi har fået egentlig mange bøffer, Mikkel. Ja, det skal jeg også bruge. Men husk nu, bøffen skal altså spise til sidst. Bitch, du skal ikke tage først, jeg er ikke død. Undskyld. Bitch. Hør du mig, bitch? Yes, sir. Godt, bitch. Og find sådan nogle forhold til, at vi kan lave en sende, så vi ikke dør, bitch. Okay, chef. Jeg skal lave mig to nye svar. Nej, du skal ikke, bitch. Eller skal jeg ikke drikke for? Jo, du gør med hænderne, bitch. Det er som normalt mænd gør. Men nej, det er jo, du er ikke normal. Du er en bitch. Nå, jeg gider at blive kostet rundt med. Skal jeg komme og slå dig ihjel? Nej. Tænk nok, bitch. Så lad mig tænke til mig. Jeg har allerede to uge. Nå, jeg har et. Så er du kun nok til én ting. Nej, jeg har to. Ja, så er vi stadig ikke nok. Nej, jeg har tre. Ja, stadig ikke nok. Vi skal bare én til, så. Nej, jeg har fire. Fint nok, jeg skal lige have noget. Og jeg kan se tre skeletter, der går i flok. Bare til at køre til mig. Jeg skulle da i stedet der, hvor der var mange dyr, Mikkel. Jamen, så tænker jeg lige, jeg er lige om lidt. Så bare lige at spise. Jeg mangler også ret meget mad lige om lidt. Jeg laver mad nu. I morgen. Jeg venter altså lige til det er færdigt, bitch. Jeg ser bare lige, hvor meget ting, jeg kan skaffe. Og sure sig imens, sådan. Men hvis jeg dog vil lade være med bøg. Det er da en kniber. Jeg har 50 mad. Godt, jeg er ved at brænde 45. Øj, jeg kan se rigtig mange køer. Det er godt. Der er også pænt mange køer. Rigtig mange køer. Den går altså lige over nok og bagefter. Lav mig lige et stensvær. Uldsk. Hvor meget er det? Uld? Ja. Åh, oh, hvor? Nu kan jeg i hvert fald lave to senge. Men der var bare et skelet, og så tre zombie. Mod dig? Ja. Nu er to af dem døde. Og så er den sidste lige om. Hey, jeg fik en gulerod fra zombie. Så nu kan vi også plante gulerod. Hey, der er en til zombie, der er mange. Jeg er godt nok populær. Fuck, der er egentlig mange får herude, hvor jeg er. Jeg tror godt, jeg ved, fordi jeg er så populær.
Det er mit navn. De gør dem. Sexy. Nu er der en creeper. Sexy and I know it. Swank creeper. Swank creeper. Swank creeper. Jeg har fundet et sted, hvor vi kan bo. Swank creeper. Hvis du bare kommer, Mikkel. Jamen, jeg vil lege lige med creeper. Yay, den sprænger for mig. Den lyder så. Den lyder så. Hvor elsker mig den. De sidder og sprænger. Vi ses i næste afsnit. Ej, ja.